færøske kongeørn. Som I kan se, så sidder fuglene på en kraftig handske, som beskytter vores hænder mod de skarpe klør. Så vil I kunne se, at vandrefalken, den har en hætte på. Den har den på, så er den rolig og afslappet, når den bliver transporteret. Og så bliver den ikke bange eller stresset, hvis der skulle komme nogle pludselige bevægelser. De hætter, vi bruger, de er håndlavede, så de er tilpasset den enkelte fugl. Så den måde, vi præsenterer vores rovfugle på her på Ørnereservatet, tager udgangspunkt i en kultur, som er over 3.000 år gammel og har sin oprindelse på Asiens stepper. De mennesker, der levede her, de lærte sig kunsten at samarbejde med rovfugle og gå på jagt med dem. Og det var selvfølgelig først og fremmest for at skaffe føde, men nok også for adspredelsens og fornøjelsens skyld. Vores egne forfædre, vikingerne, de er også gået på falkejagt, og man mener, at de har taget denne jagtform med sig for deres rejser i Asien, Mellemøsten og det sydlige Europa. Arkæologiske udgravninger har vist, at vikingerne tit er blevet begravet sammen med deres jagtdyr. Det vil altså hø, falk eller ørn, og så er fuglen ligget tæt begravet ved høvdingens hoved, og denne ærefulde beliggenhed fortæller os jo, at vikingerne satte stor pris på deres jagtkammerater. Vi har også en lille udstilling indenfor, som giver et indblik i rovfuglens biologi og levevis, og som samtidig fortæller et stykke kulturhistorie. Her kan I blandt andet se et udsnit fra Bag-Jøssepetet, som forestiller normannerne til hest, sammen med deres rovfugle, som de havde med sig på deres togt, dengang ved slaget Hastings i 1066. Vores konge, Knud den Hellige, han må også have været falkonær. Han er i hvert fald blevet foreviget på et sejl, som sidder på et gavebrev til Lunds Domkirke. Sejlet det fra 1086, og her ser man kongen til hest med en falk på hånden. Så har vi jo kalkmalerierne fra middelalderen i vores danske landsbykirker. Tager vi til Nordsjælland i Skibby Kirke, der er der et kalkmaleri, som forestiller 3 konger på vej ud på jagt, alle med deres falk på hånden. I Sverige, i Lunds Domkirke, der er der et smukt lille træskærarbejde i en af kirkestolene, som forestiller en kvinde med en falk på hånden. Det er fra 1300-tallet. Det samme motiv går igen i Stavanger Domkirke. Der er der et mindetavle fra baroktiden, som er omkranset af figurer, og en af disse figurer forestiller også en kvinde med en falk på hånden. Og det er jo det. Vender vi til sidst blikket mod hovedstaden København, ja, der har vi også mindelserne fra falkejagtens storhedstid. Vi har Falkonær Allé og Falkonær Centret. Det var der kongen havde sin falk. Kongen ud på jagt på Amager Fælled sammen med sine falke og sammen med hertugen af Gloucester. Men så var det jo, at skydevåbnet blev opfundet, og falkejagten mistede noget af sin interesse. Men har fået blomstring den dag i dag. De moderne mennesker har fundet ud af, at det er en storslået ting at bevæge sig ud i naturen med sin rovfugl. Det vil altså hø, falk eller ørn, og gå på jagt med den i de lande, det er tilladt. Det blev forbudt herhjemme ved lov i 1967. Og kan man ikke jage med sin rovfugl, så kan man træne med den. Og det er sådan en træning, vi gerne vil vise jer her lige om lidt. Og kongeørnen og musvågen, de er blevet brugt til vores forvisninger førhen. Men det er nogle år tilbage. Så de hopper lige lidt af, fordi de er lidt forskrækket over nogle pludselige bevægelser eller nogle pludselige lyde. Men de har jo godt af lige at se lidt fra dem igen. Her, der kom vandrefalken susende. Det er en hund, og hun hedder Ena. Vandrefalken, det er verdens hurtigste dyr. Man har målt den styrtvægt til en fart på langt over 300 km i timen. Og i den fart, der kan den selv sagt indhente hvert byttedyr, lige fra småfugle, men selvfølgelig også ender og fasaner. Det er så ikke ens betydende med, at vandrefalken hver gang slår til bytte. Det gør den faktisk kun i 10-20% af tilfældene. Så har vandrefalken også et vanvittigt godt syn. Den kan se op til 20 gange bedre end mennesket. Vandrefalken er fra Grønland, Europa, Nordafrika, Asien og Amerika. I New York, der bygger en rede i skyskraberne og er med til at tynde ud i duebestanden. Så kunne I måske høre, at der var noget, der lige klirrede hen over jeres hoveder lige før. Og det er fordi, at Ena har fået påsat en falkebjælde omkring den ene fod, så vi falkonær altid kan høre, hvor den befinder sig, hvis den ikke lige skulle til at være til at få øje på. Og så den falkebjælder fandt man allerede ombord på Columbus' skibe, og det giver os jo et præg om, hvordan falkejagten er kommet til Amerika. Nu der vil jeg så tage en bytteattrap frem, en såkaldt falkelokke,
som består af en slagtet kylling, hvor i der er bundet en snor. Nu må vi se, hvad Ena hun siger til det. Hun flyver derude bagved jer, har god fart på, har rigtig god vind derude. Vandrefalke og andre rovfugle for den sags skyld er rigtig glade for vind. Det kan de med lethed svæve på, og så behøver de ikke bruge så mange kræfter. Ja, der bliver lige leget lidt med nogle duer derude bagved, så jer der kan se det. Her kommer hun. Og så er det vigtigt for hende at finde den rigtige vind. Rovfugle har det bedst med at flyve i modvind, for hvis de kommer i medvind, jamen så har de rigtig svært ved at bremse. Og hun tager nogle flotte runder i dag. Ja, der er fart på. Der er chokeret, hun bytter af trappen, det vil sige, hun slog duen ned i jorden. Og der fik hun duen. Det var godt, Ena. Jeg kan høre, Ena hun sidder lige og snakker lidt. Og det gør hun, fordi hun er tilfreds med sit bytte. Nu har jeg så lige mulighed for at se en vandrefalk uden hætte på. Jeg ser, hun har et mørkt hoved og nogle mørke øjne. Har nogle markeringer ned langs kinderne. Så har den nogle kraftfulde fangere. Det er det, man kalder rovfuglens fødder. Med nogle skarpe klør, som den griber sit bytte med, og som den gennemborer det med. Så har den et kraftfuldt næb, som den parterer sit bytte med, og som den bider nakkevivlerne over på sit bytte med. Så her ser I en hurtig og effektiv jæger, som fanger alt sit bytte i luften. Og så kan I se, at Ena hun sidder og spreder vingerne ud, og det gør hun for at skærme for det bytte, hun nu har fanget, så andre potentielle rovdyr ikke skal få øje på det, hun nu har fanget. Men det var en træning med vandrefalken Ena. Ja, der trænede man og gik på jagt med sine rovfugle fra hesteryg. Og det er sådan en træning, vi gerne vil vise jer. Så er vores falkonærrytter på vej ind til os på forvisningspladsen. De rider på de danske varmblodshopper, Maggie og Freja, som er søskende. Klassisk falkoneri til hest er en vanskelig og en sjælden disciplin, som forudsætter, at hest, falk og rytter samarbejder. Og for at dette samarbejde overhovedet kan finde sted, så skal hest og falk lære hinanden rigtig godt at kende. Og det tager meget lang tid, så man skal huske at have en masse tålmodighed. Så får vores falkonærrytter en bytteattrap med, og så falken. Det er endnu en vandrefalk. Denne gang er det også en hund, og hun hedder Lucy, og hun vejer godt og vel 830 gram. I kan også se, at man skal ikke kun være en god falkonær eller en dygtig rytter. Man skal være lidt af begge dele, for man skal kunne styre hesten med den ene hånd, og samtidig koncentrere sig om falken med den anden hånd. Og det er altså lidt af en kunst at få det hele til at gå op i en højere enhed.
skal falkonærrytteren lige finde ud af, hvor vinden den kommer fra. Den bliver nemlig sat op imod modvind. Så bliver hætten fjernet, så Lucy hun kan orientere sig. Og så er hun på vingerne. Hun ved også godt, hvad der skal til at ske, så hun holder sig tæt på. Og flyver herude bagved. Hun flyver nok lige lidt rundt og sonderer terræn. Man skal lige holde øje med, om der er sket noget nyt siden sidst. Man skal også have øjne i nakken, for nogle gange så kan man måske lige se falken, eller så kan den også være meget langt væk. Men altså falken, den kan altid se falkonærrytteren. Hun kommer her. Og den kan altså med lethed indhente både hesterytter igen. Under 2. verdenskrig, der havde man også vandrefalke med i korpset. Både de tyske og de engelske havde vandrefalke. Den brugte man simpelthen til at tage hinandens brevduer med. Men det blev hurtigt opløst igen, for vandrefalkene kunne jo ikke kende forskel på, hvem der var hvems brevduer. Så er et bytte af trappen også i spil. Der er i hvert fald en, der får lidt motion i dag. Ja, som I kan se, så er vores rovfugle, de er altså ikke radiostyret. Der er ingen tråde, vi kan trække i, så hver eneste forvisning, den er unik. Og den ligner heller ikke den tidligere forvisning. For det er rovfuglene, der bestemmer, og det er dem, der sætter dagsordenen.
Vi skal have endnu en falk på banen. Her der ser I en jagtfalk. Det er en hundfalk, og hun hedder Flora. I nok fornemme Flora, hun er noget større end vandrefalkene, som I så før. Jagtfalken, det er den største falk, der findes, og nok også den mest kendte og berømte. Den er meget eftertragtet i de arabiske lande, og især den hvide jagtfalk er meget populær. Den spiller også en betydelig rolle i den arabiske kultur. Herhjemme, der er jagtfalken blevet hyldet af konger og kejsere lige siden den tidlige middelalder. De har ladet sig male med deres yndlingsfalk, og man har endda sendt eksportskibe til Island og Grønland for at hente jagtfalke hjem til de europæiske hoffer. Og her ser I lige, hvordan heste og falk hilste på hinanden. Jagtfalken, den er også populær på grund af sin fjerdragt. For farvemæssigt, ja, der spænder den fra det snehvide til det helt sorte, og så alle de mange farvenuancer midt imellem. Så der er altså ikke 2 jagtfalke, der ser ens ud. Og så har vi Flora på vingerne. Jagtfalken, den er vant til at udfolde sig på højfjeldene, hvor den kan komme op i fart. Den lever i det nordlige Skandinavien, og her jager den hovedsageligt harer og ryper. Og I kan se, at den er stor. Hun har et vingefang på størrelse med en musvås. Og her der kommer falkonærrytterens signal. Jeg ser Flora, hun har god fart på. Så tæt forbi, men hun som sagt skal også have den rigtige vind. Og her der kommer Lucy, vores vandrefalk, susende. Og her styrede Flora mod Hansen, og hun fik sat sig på den. Sådan gør man det. Nu om dagen, når vi træner med vores rovfugle, ja, så er der andre hestekræfter på spil. Så foregår det med firehjulstrækker eller med ATV. Men i gamle dage, der foregik alt fra hesteryg. Vi har her vist jer 2 smukke og klassiske syn fra fortiden. Vi siger tak til Flora, og tak til vores falkonærryttere.
Og som I kunne se, så prøvede Flora lige at flyve afsted med sit bytte. Og det var jo, som jeg sagde før, når de først har fanget et bytte, så vil de altså helst ikke af med det igen. For det er ikke sikkert, man har kræfter nok til at fange et nyt. Men nu kan vi lige nyde synet af vores heste og ryttere på vej hjem i stallen, inden vi skal videre i programmet. Det fik jeg ikke med. Så prøver vores falkonærryttere lige at se, om de kan få fat i Lucy, inden vi skal videre. Vi skal jo helst tage den lille falk ind, inden vi skal videre til noget, der er lidt større. Men som I kan høre, så har hun en meget speciel måde at tale på. I kan måske nogle af jer godt høre hende. Hun sidder heroppe i træet og snakker. Og det gør hun, fordi hun kender godt vores falkonærrytter. Hun ved udmærket godt, hvad der skal ske. Men i dag så var der altså lige en sjov vind at flyve rundt på, og da der så kom en lidt større falk ud, jamen så blev hun altså lige lidt utilfreds. Så nu sidder hun derude og skælder lidt ud. Og her kommer hun. Og her kommer Lucy. Og hun attackerer. Bytter af trappen, hun slår den ned i jorden. Og det er jo sådan her på ørnereservatet, det er fuglene helt selv, der bestemmer. Vi har altså ikke nogen snore at trække i, så alt foregår på deres præmisser. Så vi har altså ikke 2 forvisninger, der ser ens ud. Og hvis det ikke lykkes på den ene måde, jamen så prøver vi at få det til at lykkes på den anden måde. Her på ørnereservatet, ja, der har vi jo en del forskellige falke, en del forskellige ørne. Og vi kan sige, at ikke 2 af vores falke er ens, hverken af udseende eller personlighed eller flyvemåde. Vandrefalken Lucy her, jamen hun skal helst bruge en god vind, som vi har i dag, til at ville flyve. Ellers kan hun godt finde på bare at sætte sig og kigge på publikum i stedet for. Så hvis vi har en dag, hvor det ikke blæser, jamen så har vi en af vores andre vandrefalke ude, en lille han, der hedder Moldov. Han er suveræn, når det ikke blæser, og hvis det blæser, jamen så går det måske lige lidt for stærkt for ham, og har svært ved at fange falkelongen. Men nu tror jeg, at vores falkenærryttere, de er på vej hjem, og så skal vi videre i programmet.
Men som sagt, så skal vi videre i programmet. Vi skal nu se de store ørne. Her på ørnereservatet, der har vi en del nordiske rovfugle, men vi har også en del fremmedartede. Den ørn, I skal se om lidt, er en af vores eksotiske. I skal se den afrikanske kongeørn. Og jeg vil gerne bede jer alle sammen om at blive siddende på jeres pladser og holde godt fast i jeres børn. For ørnene, de kan godt finde på at flyve tæt hen over jeres hoveder, og vi skal helst ikke have, at der er nogen, der kommer til skade. Den ørn, I skal se nu, er som sagt en af vores eksotiske, den afrikanske kongeørn. Hun kommer her. Hun bliver også kaldt sortørn, eller verusørn, for det var den franske ornitolog og naturvidenskabsmanden Verus, der i sin tid fandt og beskrev denne ørn. Hun hedder Shiba, og på afrikansk, der betyder det dronning, så hun er vores afrikanske dronning. Og der er en lille smule hård vindstød i dag. Men det skal de også lære. Men hun kommer her. Den lever i det sydlige og det østlige Afrika, hvor de bygger rede i klipperne i helt op til 5.000 meters højde. Når de har fundet deres mage, så danner de par for livstid, og man ser dem oftest jage sammen. De lever hovedsageligt af klippegrævlinge. Det er sådan nogle store pattedyr på en 4-5 kilo. Nej, hvor godt. Og det er også derfor, de har sådan nogle store bagklør. Det er simpelthen fordi, de specialiserer sig i at kunne tage byttedyr, der er større end dem selv. Det er generelt ved alle kongeørne, at de tager de her store dyr. Ellers så lever de hovedsageligt af andre fugle. Og nogle gange så kan de først endda finde på at tage krybdyr. Men det er altså også kun, hvis der er de her klippegrævlinge i nærheden. I kan også se, at hun er meget smuk. Hun er helt sort, og så når hun breder vingerne ud, så har hun noget hvidt omme på ryggen. Det forestiller et V, og det er selvfølgelig også derfor, at hun har hendes navn. I kan også se, at hun har sådan nogle læderrem om benene. Det er altså, vi falconer kan holde fast i hende, hvis det bliver nødvendigt. For de bryder sig nemlig ikke om, at man tager dem på fangerne. Det kan være, hun vil ned på bænkene, måske. Hun er meget tryg i jeres selskab. Og det er hun også, fordi at inden hun kom her til os på ørnereservatet, der var hun hos sin tidligere falconer på jagt med hende i Skotland. Så hun er en dreven jæger og en erfaren dame til at begå sig jagtselskaber. Ja. Det var flot. Men det er selvfølgelig også en meget sårbar position for sådan en rovfugl at bevæge sig ned på jorden. Men det er altså også kun fordi, at de kender mig, og de godt ved, at jamen, I gør ikke noget. Så det er helt i orden. I kan også se, at hun har sådan en lille antenne på. Og det er altså som sagt ikke, fordi de er radiostyret. Men så kan vi spore dem inden for en radius på 25 km afstand, hvis de skulle flyve væk. Se om hun vil med, eller måske hellere sidde her og se resten af forevisningen. Og det er bare lige det der med at komme op. Men Tiba, hun har altså en adræt løber også. Så der er ikke det, som hun snart ikke kan. I kan også se, at hun sidder og scanner området lidt. Ja, der var det den der vind der. De har jo meget svært ved at bremse, hvis de flyver i medvind. Og nogle gange, så kommer der altså også medvind herindfra, og så kan det altså godt være lidt svært for hende at skulle bremse på de steder, jeg nu lige. Men så får hun bare lyst til at flyve et andet sted hen, for ellers så kan hun jo komme helt galt afsted, og det går jo ikke.
Hun kan se godt og vel 8 gange bedre end os. Og det svarer faktisk til, at hun kan se en bordtennisbold ud i klitterne herfra. Det var lidt fantastisk. Så nogle gange, så sidder hun altså for øje på noget, som jeg ikke kan få øje på. Og så må jeg jo næsten bare drømme mig til at kunne have sådan et syn, som hun har. Men vi må lige se, om hun har lyst til at komme med hjem, inden vi skal videre i programmet. Og det vil hun. Det var sådan Shiba. Det var en flot fugl. Ja. I skal nu se endnu en af vores fremmedartede rovfugle. Også en sjældenhed. I skal se en rovfugl med en meget speciel udseende. En speciel måde at bevæge sig på. Og med en stor personlighed. Vi skal til verdens sag, Himalaya, for her lever lammegribben. På engelsk, der hedder den bearded vulture, og på svensk hedder den lamgang. Lammegribben, den lever i Tibet, men der findes også små bestande og par i Pyrenæerne, Sardinien, Kreta og Sicilien. Og så har vi vores egen lammegrib her i Nordjylland. Han hedder Barbetus, og det er ham, I skal se om lidt. Barbetus, han kom til os fra en tysk zoologisk have som 3-årig, og her havde han ikke før haft luft under vingerne. Og han havde fra barnsben af ikke lært kunsten at flyve. Men, som I skal se om lidt, har Barbetus lært sig kunsten at flyve her på Ørnereservatet. Lammegribbe, de opholder sig helst på høje bjergplateauer, hvor der er god opvind. For lammegrib, det er en typisk svæveflyver, som har brug for god opvind og god teknik for at kunne flyve. Og I vil ikke tage fejl, han kommer her, han er stor og har et vingefang på næsten 3 meter. Som I kan se, så har han en pjusket fjerdragt med nærmest løssiddende fjer, som ligner skællene på en drage. Og når vi får ham lidt tættere på, vil I kunne se, at han har et bukkelignende skæg under næbet, og hvis I ser ind i hans øjne, har han en rød ring omkring iris. Lammegribben bliver også kaldt for benknuseren. For de knogler, der er for store til, at den kan sluge dem, ja, det styrer den højt op i luften med og lader falde, så de splintrer mod klipperne. Så den på denne måde kan få fat i knoglemarv. Men Barbetus, han hygger sig i dag. Sidder lige og kigger lidt rundt, om der skulle ligge nogle rester for nogle af de andre fugle. Lammegribben, han er nemlig rigtig god til at finde rester, som vi andre ikke kan se. Ja, det er lige det der med at bremse. Han har lært at flyve, men bremsningen, det arbejder vi stadig lidt på. Barbetus, han kan sagtens sluge knogler på en typisk 30 cm længde. Og ja, det kræver god mavesyre. Det har sådan en lammegrib her også. Dens mavesyre, den er nemlig stærkere end batterisyre.
og prøv at lægge mærke til lammegribens måde at bevæge sig på. Det er nemlig ret atypisk for rovfugle at gå på denne måde. Det er små trippende skridt på små fødder, men det er sådan lammegribe de går. Og det er sådan lammegribe de lyder. Ja, det er jo lige det med at bremse igen. Som sagt, han har jo lidt svært ved at flyve her i det danske landskab. Og der kommer et par stykker af sådan nogle kastevinde i dag, og det er også det, han godt kan have lidt svært ved. Man er jo lavet til at svæveflyve, så er der altså også noget andet, når man kommer her til Danmark, og så er det nogle kastevinde i 10 meters højde. Men Barbetus, han er meget glad for vores falconær. Så han plejer at følge fint med igen, for han ved godt, at når hun kommer, så skal det hele nok blive godt igen. Det der med at bremse for Barbetus. Og det sker en gang imellem, at han forvilder sig ud i noget buskage, som han ikke selv kan komme ud af. Og så må man jo lige ud og redde ham, så han kan komme ud igen. Men nu skal vi se nogle flere ørne, og I skal se flere ørne samtidig, for nu skal I se vores nordatlantiske havørne. Det var nemlig med den nordatlantiske havørne, at det hele startede her på ørnereservatet for over 30 år siden. Og nu er det 3. generation af nordatlantiske havørne, der yngler her på stedet. Den nordatlantiske havørn, den udmærker sig ved at være en fantastisk flyver. Den kan manøvrere i alle slags vejr. Der er ingen storm eller orkan, der kan slå den ud af kurs, når den først er på vingerne. Den kan stige op i flere tusind meters højde og forene sig med himmelrummet, og så kan den flyve til Norge eller Sverige på under en time. Så det er en ørn, der kan tilbagelægge store afstande på ganske kort tid. Og det plejer at være sådan til vores forevisninger, at det ene øjeblik, der har vi ørnene hen over vores hoveder, og det næste er de langt ude i landskabet. De har hele naturen her til deres rådighed.
Men vi har et par stykker derude, så hold øjne og ører åbne. Ham I så komme ind her, det var Neptune. Han er 10 år gammel. Han har lidt af et temperament, så jeg skal lige holde øje med ham en gang imellem. Jeg kan godt lige se, at han går og finder lidt rester. Havørnene, de ser jo alt. Sådan der. I kommer til at se lidt flyveteknikker og lidt fangstteknikker. Og I kan også se, at det her, det er altså nogle rovfugle, som er bygget til kastevinde. Så sådan noget vejr, vi har i dag, det er det, vi kalder havørnevejr. I kan se, at de er nemme at kende. De har sådan en kort, hvid, kileformet hale, nogle meget brede vinger, helt ud til vingespidserne, som munder ud i udbredte svingfjer. Så har de et lyst hoved og et gult næb. Så har de også nogle meget lyse øjne, og jo ældre de bliver, jo lysere øjne får de faktisk. Jeg så også, at den anden havørn, Vigna, han er også kommet ud, men han bruger meget gerne forvisning på at se, om der er sket noget nyt her i området. Vigna, han er 17 år gammel, og han er også meget flyveglad. Det er ham, I ser derude til venstre. Ham, der er længst væk. Men det er selvfølgelig en fornøjelse, hvis de har lyst til at komme herind på forvisningspladsen til os. De unge havørn, de ser ikke sådan her ud. De er helt mørke, har et mørkt næb, og så har de ikke den her hvide hale nu. Og den får de i cirka en 5-6 års alderen, og det er altså, når de er ynglemoden. Så det her, det er den voksne fjerdragt. De havørn, der sidenhen er indvandret fra Polen og Tyskland, de er ikke lige så store som dem, som vi ser her hos os. Det er nemlig de nordiske, og det er nemlig dem, der stammer fra det nordlige Norge, og det er altså de største havørne. Men lige om lidt skal vi have flere havørne på banen. Og her så vi samtidig forholdet mellem menneske og rovfugl, som jo bunder ud i et tillidsforhold. For du kan ikke tæmme en rovfugl, men du kan vinde dens tillid. Og hvis det lykkes, ja, så kan du invitere den til at samarbejde. Og det er det samarbejde, I har set en del eksempler på i dag. Men som sagt, ja, vi skal have flere havørne på banen. Vi skal have Vettel og Floke på banen. De to sønner af den legendariske havørn Margrethe, som I måske har hørt om, eller måske nu har mødt ved tidligere lejligheder. Men nu er det Margrethes sønner, der flyver til vores forevisninger.
Etil og Floke er som sagt brødre, men selvom de er brødre, ja, så kan de altså godt finde på at slås. Det er simpelthen en magtkamp om for at finde ud af, hvem der er stærkest, hvem der er, der bestemmer. Og selvom de har flået sammen til vores forvisninger en del gange nu, jamen så har de altså stadig ikke fundet ud af, hvem der bestemmer. Ham, der kommer derud, det er Vigna. Den, der kommer flyvende lige under ham, det er Vetil. Du må ikke gå. Du må ikke Du må rejse ikke dig. gerne, jeg skal ind i tisse. Nej. Ham, der sidder her, det er Floke. Hans bror Vetil kommer der. Og det var også, som jeg sagde tidligere, pludselig er de her, og pludselig er de væk igen. Men her, der har vi Floke. Han er en lille han. Han vejer mellem 3 og 4 kilo. Og som I kan se, når jeg kommer lidt tættere på, så har Floke nogle meget mørkebrune øjne. I forhold til Vigna, som I så lige før. Og det er fordi Floke, han er altså noget yngre end Vigna og Neptun. Ja, han er også en adræt løber og hopper. Og så tænker jeg måske over, hvordan jeg kan kende forskel på fuglene, når de flyver op i luften, for de ligner jo hinanden. Og det gør de også. Men der er nogle små kendetegn ved dem. Der er den forskellige måde, de flyver på. Hver fugl har deres egen måde at flyve på. Så er der fjerene. Nogle af vores fugle, de er ved at fælde, så de mangler lidt fjer i vingerne. Så er der deres farve på fjerdragten. Nogle er meget mørke, og nogle er meget lyse. Så det er simpelthen sådan, vi kan kende forskel på dem. Og Floke, ham kan jeg altid høre, hvem er. For når der er andre ørne i nærheden, så skriger han. Men vi håber, I har lært rovfuglene bedre at kende den dag i dag. Det er kun gennem kendskab og oplysning til disse fantastiske vilde rovfugle. Og ved at vise dem den respekt, der tilkommer dem, at vi kan sikre deres fremtid. Om lidt, så vil der blive lagt et stykke musik på. Så læn jer tilbage og nyde synet af vores nordatlantiske havørne.
Så er der kun tilbage for at sige tak for i dag. Tak fordi I besøgte os her på Ørnereservatet. Som sagt, så har vores udstilling og café lige åben en lille halv times tid nu, og jeg vil benytte anledningen til at annoncere vores nyeste bog, Stormen i vingerne, hvor I kan læse meget mere og se mere om de rovfugle, jeg har mødt her hos os i dag. Og den kan selvfølgelig erhverves i vores butik, og vi vedlægger en original malkefjer som bogmærke. Så tak for nu.